Lad os komme til det. Du har udlignet Peter Schmeichels landskampsrekord, 129 kampe for det danske landshold. Du har også fortalt mig, at din familie er med herinde, din kone og dine børn og din far og så videre. Hvad er det her for en oplevelse for dig? Det er første gang, jeg kigger ud på banen med mine 2 drenge i dag. Det var meget specielt. Noget, jeg aldrig havde turde drømme om. Og så også med min skade for små 2 år siden. Det har været en lang rejse fra det startede i 9 mod Sverige ude til nu. Mange fede ting og mange ting, som jeg godt ville ønske måske var gået anderledes. Men sådan er en karriere, og sådan har min karriere også været på landsholdet. Men det er altid blevet overskygget af glæden ved at komme hjem til at spille med landsholdet. Og der er ikke et sted, jeg i realiteten heller vil spille det her med landsholdet. Det er også den klub, hvis man kan sige det sådan, jeg har spillet flest kampe med. Kæmpe privilegie. Peter Schmeichel, det siger sig selv i dansk fodbold, hvor stor en spiller han har været. Nogle vil mene den største. For mig er han i hvert fald også helt deroppe. En spiller, som havde en meget, meget stor del af, at vi også vandt Europamesterskabet i 92. Så kunne tangere hans rekord, jamen det er privilegier og noget, jeg er utrolig stolt over. Så håber jeg selvfølgelig på tirsdag, at jeg kan få en enkelt mere. Jeg har jo lige talt med Peters søn, Kasper Schmeichel, din holdkammerat, og udover at han roser dig meget, så siger han også, at han tror ikke, at hans far heller vil have afgivet den her rekord til nogen end dig. Hvad betyder det? Ja, det betyder selvfølgelig utrolig meget. Peter har været en kæmpe person i dansk fodbold, og er det stadig med hans arver og den måde, han spillede på. Nogen vil sige også, at de var lidt bange for ham en gang imellem, men det var Peter. Så der er min maksimale respekt, og når det kommer til hans søn, så er den mindst lige så stor. Kasper har været med på min rejse stor del af tiden også, så at han siger nogle pæne ord, jeg kan egentlig kun gengælde de ord for Kasper. Så det er fedt. Jeg er stolt. Hvad sagde drengene til at komme med ned på banen? De var lidt nervøse, og så var det sgu lidt koldt. Nej, de havde en fed oplevelse, og jeg havde en fed oplevelse. Det var fandme fedt at gå ind med dem. Det betød meget, og hvad kan man sige, 14 år jeg har været her. Jeg har vel været en del af min børns fødselsdag, måske 2 gange hver. 3 gange med, da jeg var skadet. Så der er mange afsavn. Den lille, han kæmper lige pt. Med, når jeg tager afsted, så det er også dejligt, at man kunne få den her oplevelse sammen. Og håber på, at han lige har fået en alder, han fylder 8 her i næste måned, at det er noget, der kan hænge ved, noget han kan huske. Den store, han skal nok huske det, og det skal jeg i hvert fald også nok. Der har gjort vejen til Tyskland noget mere vanskeligt for Danmark.